Vi vil jo meget gerne altså, have studerende ind i projekter, fordi der ser vi jo de studerende som en ressource, og det smitter af, at det er nogle folk, der brænder for det, de arbejder med. Løsninger til nogle af de her udfordringer, at vi står overfor, de vil komme fra folk, som har en naturvidenskabelig eller teknisk baggrund. Så hvis der er nogle unge, som drømmer om at kunne være med til at løse nogle af de her fremtidige udfordringer, så vil Aarhus Universitet være et rigtig, rigtig godt sted at starte.